Kære alle, der er mange opgaver som borgmester. I dag har jeg 5, blandt andet 3 vielser, så hvis der er nogen, så kan jeg altid tage en til. Og 2 åbninger og så videre. Og I må ikke sige det til de andre, men det her har jeg glædet mig til helt vildt, fordi det var sådan, jeg vidste, det blev sådan et samsurium af nogen i habit, og nogen i joggingtøj, og Jan Michael, og altså, det her, det er bare Frederikshavn. Det har jeg glædet mig til. Nå, men kære alle, jeg er så glad for at stå her i dag, for at markere Frederikshavns Maritime Erhvervspark 25 års jubilæum. Og så også for at indvie den nyeste tilføjelse til vores elskede poesipark. Det er værk nummer 49 i Poesiparken, som vi får at se lige om lidt. Og til jer, der ikke er herfra, det var sådan, nu står min tidligere kommunaldirektør Michael der, og alle jer, der ved, hvad der foregår, vi er enige om, hvis vi skal i sådan et land forvaltningsfængsel sammen på grund af noget, så gør vi det sammen også. Men Michael og jeg og nogle andre, vi var i Larvik, som er vores venskabsby, og der kom vi til at kigge på alt det poesi, der var i den der rå havneby. Der var noget på sten, der var noget på jorden, der var noget på vægge, og så talte vi med dem om må vi ikke også godt være poesiby? Og det er vi faktisk sammen med Larvik, og så Borlænge, vores svenske venskabsby. Og det, der sådan er karakteristisk ved det, det er det der med i en rå havneby, hvor sådan ting er sådan lidt rå materialer, så at sige, der har vi lige brug for lidt poesi også, for at få den der, for søren, og gå sådan og kigge lidt efter det. Og det er det, vi har bygget videre på, og vi har nu i dag værk nummer 49, og vi ved ikke, om det lykkes at overhale Larvik. Hver gang vi taler med vores venner der i Larvik, så spørger hvor mange har I? Og de er så over 100, så hvis nogen har lyst til at sætte et værk op eller noget, så har vi sådan en lille gruppe. Jan Michael Madsen, du er noget særligt. Du har leveret et skønt digt, der hylder Frederikshavns styrke og evne til at forny sig selv. Og lige præcis det er FME jo også et eksempel på. Et ægte eksempel på. Hvis vi tænker lidt over, hvad det her sted var for 25 år siden. Et lukket værft, men jo også med sorg og vemod. Og hvad det så blev til i dag, så er det jo tydeligt, at man kan transformere. Man kan rejse sig. Og det er en transformation, der er sket. I dag så er det nyskabende og storslået. Sådan er det. Bare kig op. Gennem årene så har der været en stærk tro på det her sted. Der har været mange lejre, der har været få lejre. Kan det gå, og hvad gør vi? Og der har været nogle bestyrelser, og hvad gør vi med fonden? Og hvad gør vi med de der EU-tilskud? Det er sådan nogle ting, jeg kommer til at tænke på, når jeg sådan skal sidde og lave sådan en tale her. Jeg kommer selvfølgelig også til at tænke på Kai. Undskyld, Alice. Altså, det er på sådan en konstruktiv måde. På alle lejrene, der er her, der har været her. Alle de ansatte, der har været her, gået ind ad den dør der. Alle de konferencer, der er der. Alle de gæster, vi har haft på besøg. Alle de ministre. For vi vil nemlig gerne vise det her sted frem og kigge ud over havet. Vi er så stolte af det. Men jo også op- og nedtur. Sådan er livet også. Også for siloen og også for FME. Hvor der engang var en silo, er der nu siloen. Som et eksempel, et symbol på FME's evne til at se muligheder, hvor andre, som sagt, så endestationer. FME har ikke blot skabt et rum til udvikling, de har også skabt et miljø, hvor erhverv og nu også poesi kan blomstre i favnen på en rå by. Hvad ville der være sket, hvis ikke FME var opstået dengang? Ville vi så have haft den her ase af kreativitet? Jeg tror det ikke. Så tak for det. Især tak til dig, Kai. Jeg ved godt, der er mange andre også, men du er en gennemgående stærk person i det her. Det skal du have tak for. Vil Vestergaard Marineservice have været der og vokset og vokset og vokset fra 2 til over 250 ansatte? Dem har vi lige fejret sammen. Vil de have kunnet det uden FME's støtte, faciliteter og samarbejde? Det er jeg ikke sikker på. Og det er et spørgsmål, vi heldigvis ikke behøver at svare på. For Lauritsen-fonden valgte at investere, valgte at vende afvikling til udvikling. Det skal I have 1000 tak for. Igen at vende det rå til det poetiske. Men med alt respekt for det her, så er der noget, der er endnu mere gammelt. Endnu mere Frederikshavn. Endnu mere stålsat. Endnu mere poetisk. Det er Jan Michael. Jan Michaels kunstneriske virke er et vidnesbyrd om den poetiske puls i Frederikshavn. Det er du altså. Du kæmper altid for Frederikshavn. Og når nogen spørger efter, har I et eksempel på sådan en dialekt? Jeg ved godt, han er fra Kvist eller sådan noget. Men når nogen, som kommer udefra, filmoptagelser og andet, har I sådan, hvor vi rigtig kan høre dialekten, så nævner jeg Jan Michael, og så nævner jeg Jørgen Larsen fra Metal. Fordi så får man virkelig det der, ikke også? Det er simpelthen bare at nyde, ikke også? Nu skal vi have noget musik, og vi skal hygge os. Du er så meget i Frederikshavn også på den der måde. Du vil bare ved med at kæmpe, og du nægter at give op.
Du nægter at sige, at det kan være lige meget. Du tror hele tiden på Tordenskjold, du tror hele tiden på Krudttårn, du tror hele tiden på poesi, du tror hele tiden på, at alle synes, det hele er fantastisk, ligesom dig. Og så har vi også nogle kaffemøder, hvor du siger, de er fandme nogle røvhuller alle sammen. Nu må de op og stå. Så, du er lidt af det hele. Nu kigger jeg lige over på din kone, hun nikker. Det her det er faktisk Jan Michaels andet værk her på havnen. Og det står jo som en påmindelse om, at poesi er ikke en dille her i Frederikshavn. Det er en dyb og vedvarende del af vores kultur, og jeg håber, når jeg tjekker ud her om 1,5 år, at I tager det med, tager det videre, fordi det synes jeg var noget af det bedste, vi gjorde, sådan at det er lidt blødere. Sørg for, at der kommer rigtig meget poesi op rundt omkring. Og også tak til dig, Martin, for at bakke op her, fordi det kræver jo også, at der er nogen, der siger ja, lægger hånden på kogepladen og også lige finder lidt moneter. Tak fordi du har været med til det. Tak fordi I alle sammen er med til at skrive næste kapitel i vores bys historie. Tak for, at I er her. Tak for, at I kom her i dag, og tillykke til Frederikshavn Maritime Erhvervspark. Jeg har sådan et stort fad med. Det tror jeg også, jeg havde, dengang vi indvidede de der plantevægge, I havde. Men så må I finde lidt forskellige steder at sætte dem. Det kommer lige til at tænke på, dengang jeg gik ud. Jeg tror, jeg har oplevet det her før. Altså, vi har også andre gaver, men det blev sådan et fad igen. Undskyld, Martin. Tak til Poesiparken, tak til Jan Michael, og ved I hvad? Tak til Frederikshavn. Skal vi ikke råbe, der har Frederikshavn og hurra? Jo, det må vi godt. Og til jer udefra. Det er sådan kort, og så ultrakort. Jeg tror, vi siger Frederikshavn, FME, poesi, længe leve. Tak.